Hej Jonas. I dag der skal vi bevise sætning 5 om delvis integration. Der handler om, at hvis man har to funktioner, der begge er kontinuerte og differentiable, det står så fint her, der begge har en stamfunktion samt en afledfunktion, og vi antager, at en af dem er kontinuert, så vil det gælde, at integralet af de to funktioner ganget med hinanden med hensyn til x, det er lig med stamfunktionen. Her er det så til f gange g af x minus integralet af stamfunktionen til f gange g mærke af x med hensyn til x, og selvfølgelig har vi valgt her, at det er g mærke, der er kontinuert. Det vi starter med, inden vi starter med bevise, det er simpelthen lige at genopfriske produktreglen af to differentiable funktioner. Og den siger, skal vi tage den her i mat mode, at hvis vi har to funktioner, det vil så være produktet af de her to funktioner differentieret. Det er lig med f mærke af x gange g af x, den lader vi stå, plus f af x gange g mærke af x. Altså den ene funktion differentieret gange med den anden, ikke? Vi lader stå, og så adderer vi bare med den første funktion gange med den anden funktion differentieret. Det vi så gør nu for at komme i gang med vores bevis, det er, at vi starter med at differentiere produktet af sådan stamfunktionen til f af x, fordi at vi ved, at f har en stamfunktion. Så det kan vi altså godt finde, eller differentiere i hvert fald med produktet. Her gange g af x, differentieret. Og hvis vi så bruger reglen, der står lige heroppe, vores produktregel, så får vi, at f stamfunktionen til x mærke, f store mærke af x gange g af x, kom det op, det kører, plus stamfunktionen til x gange g mærke af x. Ja, nu kan vi jo så gå videre, fordi at vi kan jo godt se, at produktet af store f af x gange g af x differentieret, det er det samme som f af x, fordi når vi har en stamfunktion, og vi differentierer den, så får vi den oprindelige funktion. Så f af x gange g af x plus f af x gange g store f x gange g mærke af x. Det vi så kan gøre nu, det er, at vi kan tage og integrere på begge sider af lighedstegnet. Men når vi integrerer, vi kan se, hvis vi integrerer på venstre side her, integration og differentiation, det er ligesom to omvendte metoder at bruge. Så de går altså ud med hinanden, så vi får, at store f af x gange g af x er lig med, så tager vi og integrerer på den højre side, f af x gange g af x med hensyn til x, plus, igen, vi integrerer, store f af x stamfunktion til x gange g mærke af x med hensyn til x, selvfølgelig. Men for at den her ligning skal være identisk med vores sætning, så omrokerer vi lige lidt, så vi fjerner simpelthen det sidste led på den anden side. Så vi får, at store f af x gange x minus, vi skifter over fortegningen, når vi går over på den anden side af lighedstegnet, minus integralet til store f af x gange g mærke af x med hensyn til x er lig med integralet af f af x gange g af x. Altså vores,
det er jo egentlig vores sætning, der står hernede. Så vi har altså bevist sætning 5 for delvis integration. Det var jo super spændende, og nu bliver vi mega kloge. Og tak for jer.